Sådan der. Så går vi lige ind og kigger om det. Okay, wait. Vi går lige. Så er der helt mørkt herinde. Sådan der. Godt, lad os gå indenfor. Ja. Ja, så kan vi. Jeg har også en julesamle. Altså, I kan også subscribe til jeres kanal. Det kan jeg også. Og så har jeg også lige prøvet til her. Jeg tænker, hvad skal vi have brugt til? Nå, ja, det kan jeg godt svare på. Det kan jeg godt svare på. Namle. Sådan der. Så har jeg lidt med. Og man tænder på, den hænger herover. Og så lige min tablet der. Okay. Og jeg var lige i gang med sin. Jeg var i gang med sin. Ja. Altså, når det er videoer om Lego, så elsker jeg, men når jeg selv skal bygge Lego. Jeg hader det. Så er det mærkeligt at sige, men... Nå, lige... Ja, og slutninger. Det er også lige en sådan her. Jeg bare lige tage den der hernede. Prøv at se, her er der også en drejløber her. Altså dem har jeg ligesom brugt til at lave den. Jeg kan også lige komme med skolevæggen. Så kan man lidt nemmere sådan rigtig sådan. Det kan også se. Det er så ikke. Wow. Jeg skal ikke åbne den skuffe. Mærkelige skuffer. Jeg hader på. Ja, se. Her kan man godt lige se, at her lige overveje det her. Se, så vi kan. Okay. Jeg ser, det var den en, hvis det er det, jeg lige ser indenfor, og så er der også lige en her. Altså, det er lige for at holde sjævn, når vi ikke falder om ned. På grund af, at det er faktisk ret meget på grund. Hun er altså gået ud i en. Hvad skulle jeg sige til? Nå, det er lige meget. Men jeg har i hvert fald bare ligget der med min morfar. Og ja, ligesom og spise noget slik om aftensmad. Og ja, du er ligesom god hygge. Ja. Jeg har lige én ting mere at vise dig. Altså dig, jeg siger ved. Ja, det er nu ret godt. Altså, det er ikke den her, jeg vil vise jer med, men den her vil jeg bare gå på. Den koster kun 20 kroner. Ja, det er ret billigt. Og sådan noget. Ja. Chokolade til mit værelse. Okay, det er vigtigt at lave. Her har jeg et stykke bly, jeg har fundet i skolen. Og så her er min størsten. Det her det er den største nissesten, jeg nogensinde har set. Der er sikkert over for nissesten her. Se, det er sådan her. Valgpåsalinerne er mest bare cement. Hvis herover, så er det. Det er så flot om søn, der har er blevet slibet 150.000 gange. Millioner år. Og jeg skal selvfølgelig også lige vise kontoret herinde. Hvor jeg selvfølgelig har noget Gravity Tracks. Og ja, et advokateri. Så er der mange der vil give dem pæk på grund af vi kan nok plads. Og se, der er græs her som tilbehør. Og jeg synes faktisk græs her, der ser mest flot ud. Ja. Og så er der også lige og masser af blyanter. Og blyanter.
og masser af tusser. Ja. Prøv at se her. Jeg har faktisk slet ikke oplevet at spire 2 forskellige veje før. Reddet på den måde. Det burde ellers være ret sent. Nå. Og så er der også nogle farvebøger herovre. Ja, og så er der også den her fisk. Okay, det var en fisk. Og så er der også lige fjernsyn herovre. Og så er der lige en tavle. Ja. Ja, okay, ja. Jeg har bare lige én ting med at sige til dig, der ser væk. Like, escape, attack, classy. Ja, der kommer mange flere videoer i en senere fremtid, ja. Og flere, og jeg laver en 100 subspecies. Og der laver jeg en video på flere timer med, du ved, ligesom med Minecraft. Altså, du ved, hvor jeg ligesom laver parkour som med Chase eller Durex.